Hej. I den her video vil jeg fortælle, hvad det betyder at være smager og ikke smager, og vi vil også tale om gel elektrofores og PCR. Hvad er vores formål med det her forsøg? Vi vil først isolere vores DNA, og derefter bruge PCR til at fremhæve og få mere af det her del af genet, det her TAS2R38, som koder for, at vi kan smage det her PCC. Og så vil vi så se, om vi er smager eller ikke smager. Hvad er SNP? SNP er, når en nukleotid i basepar ændrer sig, altså G ændrer sig til C. Som vi kan se her, GCA bliver til CCA. Og hvordan kan det her opstå? Det her det kan opstå, når DNA bliver replikeret. Der sker tit fejl eller mutationer. Og når en ændrer sig, altså hvis G bliver til C, så vil dens par, som her så var C, altså GC, ender sig til CG. Jo. Og hvad kendetegner så en smager og en ikke-smager her? Det er altså, hvilke en af de her gener de har. Altså en non-taster vil have de her uændrede gen. Og hvis man så kan smage det, så har man dem her, hvor at nukleotiderne har ændret sig. Er man strong-taster eller weak-taster? Det handler om, at man har recessivt eller dominant gen. Har man de dominante, kan man se her, så det, kan man se det som GGC. Og det kan det her enzym H3 så klippe i, hvor man så får to streger i, hvad der så senere er gel-elektrofresen. Er man non-taster, så kan den ikke klippe, da det bare er GGG, og så får man en streg i gel-elektrofresen. Er man weak-taster derimod, har man en af begge to, og så vil man ende med at få tre streger. Som vi så ser i gel-elektrofresen senere hen. Hvilken genotyper og fenotyper ser man så? Er man strong taster eller smager, så har man stort T, stort T, altså et dominant homozygot taster. Ja. Er man ikke smager, er det homozygot recessivt, og er man weak taster, så er det heterozygot, altså man har et dominant og et recessivt. Så er vi nået til modul 1 her. Det første vi gør er at skylle vores mund i det her saline her, som der får vores DNA ud af vores kinder, eller slimhinderne. Og her er det så vigtigt at få en stor palet, altså når vi centrifugerer det her, ender det med at vi får en lille kugle hernede. Hvilket så er vores celler. Ja, det er meget vigtigt at have en stor en, fordi så er det nemmere senere hen, når vi fordobler det, så har man mere. Først, derefter tilføjer vi den her lysering buffer. Den er med til at trække DNA'en ud af cellerne. Den er så med til at ødelægge de her histoner og cellevæg til at så få DNA'en ud. Derefter kommer vi igennem det her varmebehandling, eller efter og imens. Så varmebehandlingen bruger vi her først. Det der, hvor enzymerne er mest aktive, det er den temperatur, de bedst kan lide. Og så der er det i 5 minutter. Og så putter vi dem på 99 grader. Og det er så der, at enzymerne dør ud, så vi ved, at de ikke kommer til at skade noget andet senere hen i vores forsøg. Og så isolerer vi bare DNA'en her. Så er vi nået til PCR, hvor vi vil begynde på det her PCR. Så at starte med vil vi denaturere DNA'en. Altså få den op på en temperatur på 94 grader, som der gør, at de her DNA-strenge de skiller sig fra hinanden. Derefter går vi til anial-delen, hvor de her primers så sætter sig fast på hver DNA-strengene. Og så til sidst går vi til extension-delen, hvor at de så fylder resten af de ud, de mangler. Det ender så med, at hvor vi gik fra at have to DNA-strenge, til at vi nu har 4. Der fortsætter vi med at gøre, så mange gange vi nu har brug for, indtil vi har nok. Her har vi 4, her har vi 8, og så fortsætter det. Det område, vi fokuserer på for amplicerede, er det her T af det der er kodet for
For PCC, det kan man så sige, det er den her del. Så det er den, vi prøver at få mere og mere af. Og det der så gør, at vi kan få alle de her, der kommer de her primer her, og vi kan fylde ud med alt det her ekstra noget. Det er så fra de her Edvo beads, EDVO beads. Og der er en hel masse i dem. Primært DNA polymeras, det der er vigtigst, altså. Og det her DNCPS, som der så er med til at lave de her nukleotider. Og det er så med til at lave DNA-strengene i det hele taget. Det er ligesom det vigtigste til at kunne fordoble noget. Det er ligesom, som vi har et sådan har et materiale at gå med, hvis man kan sige det sådan. Så er vi i modul 3. Og hvordan er det så, at de her enzymer, de klipper i det her TAS2R38? Og det er fordi, hvert enzym er kodet til at klippe noget specielt. Så det her H3 er for eksempel kodet til at klippe GGC, og så, ja, her. Der skal der så fra et andet enzym, det her EKRI, eller EKRI, som der så klipper på den her langmål, som man kalder en sticky end, da den er ulin. Hvor en blunt end bare er linet. Der er ikke så stor forskel mellem dem her. De her sticky ends er mere tiltrukket til hinanden, når de skal samle sig igen på andre steder, end en blunt end er. Men ja, den eneste forskel er, at de koder for at klippe noget forskelligt. Så er vi med den dual 4, og det er lidt crispy billede, men det er hvad det er. Her er vi så, her begynder vi på gel-elektroforesen. Og gel-elektrofores virker sådan, at når vi har klippet i vores DNA her, som vi også kunne se her, så har vi de her forskellige dele, hvor vi har en hel lille, en større eller en stor, sådan, basically. Så har vi de forskellige dele her, og når vi så sætter dem ned her, nu er det her ikke et billede af selve forsøget, der kommer et senere. Og vi så tænder for elektriciteten, så vil alle DNA-delene begynde at bevæge sig mod den positive del, da selve kanten af DNA er negativt ladet, og så vil negativt gå til det positive, og væk fra det negative, på den sags skyld. Det vil så til sidst ende med, at alting er hernede, men hvis man stopper den, så vil de små dele kunne nå længere, end de store dele kan, der vil stoppe længere herhenne. Og det er så sådan, at vi kan se, at hvis man er non-taster, vil det hele bare samle sig et sted, da det er et meget stort klump, som der ikke er kommet noget sted hen. Er man en strong taster, så vil man have to streger længere nede, da de er små og kan hurtigere bevæge sig igennem gelen. Og er man weak taster, så har man begge dele, og så kan det være tre streger lidt samme steder der. Hvis vi kigger på resultaterne, her inden amin, så kan vi se genotypen og fenotypen, hvis vi ser på det. Jeg var så en weak taster, så man kan se, der er en streg her, så man kan se, der er også en taster her, hvor der bare er en streg, den har jeg. Og så er der de to streger hernede, som er for en taster, altså har jeg dem alle sammen, hvilket vil sige, at jeg er en weak taster. Ja, og så, hvordan kan de så nedarves? Vi ved, at være en taster er et dominant gen. Derfor har man kun brug for et af dem fra sine forældre. Så hvis man har en forælder, der er strong taster, og en forælder, der er weak taster, så vil man selv i mindst kunne være en weak taster. Eller ja, man vil være en weak taster, hvis... Ja. Så fik vi så det her spørgsmål til sidst, hvor vi skulle sige, hvad vi tror om, hvorfor delen af non-tasters eller ikke smager stiger. Og vi fik min artikel til, og det fandt vi så ud af, var på grund af, at den her PTC her også er i andre fødevarer, som broccoli blandt andet. Hvilket derfor er godt, at hvis man ikke kan smage det, så spiser man mere af det, blandt andet broccoli, hvilket er sundt, og selvfølgelig sund mad får dig til at leve bedre.
Og derfor er der flere, der begyndte at kunne ikke smage det, fordi hvis man kan smage det, kan man ikke lide smagen. Så.